Hallo, det er nytår. Vi skal op. Er det nytår? Det tror jeg ikke. Er det det? Jeg kigger lige på min telefon. Så lad os op, drenge. Klokken den er 3. Kan I ikke se, jeg er pyntet op? Hvad mener du? Det er snart nytår. Pyntet op? Hvad mener du? Okay. Kalder du fyrværkeri pynt? Ja, er det ikke flot? Har jeg godt nok aldrig set før. Men altså, hvis det er nytår, så skal vi ud og fyre af. Lad os gøre det. Du er nu klikket ind på Handmade Vlogs. Tusind tak for det. Det her, det er min nytårsaften-vlog. Så lad os bare komme i gang. Vi har Jesper med. Tidslinjen. Yes, jeg er med igen. Super nice. Velkommen til. Jo tak. Og vi har Kevin med. Ja, er vi klar? Det er nytår. Woohoo! Du må savne den nære kontakt med deres pårørende. Jeg glæder mig til at se den rimelige udvikling, og måtte løses på utraditionel vis. Det er en særlig glæde at se, at folk kan gøre det. Det er jeg er bange. No cap. Jeg er no cap. Jeg er low key bange. Jeg skal væk herfra. Jeg skal væk fra den stævn. Det kan være. Hvad nummer er det? Det er nummer 5. Den kan godt springe på jorden. Jeg er nøje på. Nå, man kan godt nå at komme væk fra den heldigvis. Ja. Ah. Det var en lunde. Er du klar? Ja. Yo. Så tager vi nummer 3 først. Men den flyver jo op. Den flyver jo. Den, man kan nå at komme væk fra den. Det er nummer 3. Yes. Det kan de alle sammen. En nummer jord. Round. Session. De kokkede rent faktisk, det er fucking sygt, det er. Det er fucking sygt. Det er fucking nøjeren, det der. Holy shit. Guys, de springer på jorden. Jeg har haft to nummer 1, der springer på jorden. Der skal jeg fandme være YouTuber. Hvad så? Hvordan går det? Er I klar til at fyre noget krudt af? Ja, skal vi ikke lige gå ud og fyre? Det er nummer 1 af. Vi har haft to stævnsklint nummer 1, der er sprunget på jorden. Så lad os prøve nummer 3. Lad os se, om den også springer på jorden. Oh my god. De gør det alle sammen. Igen, mand. Hvad sker der? Igen. De gør det alle sammen. En nummer 4. Den gør det ikke. Den skal op, den her. Den kommer op, den her. Det tror jeg. Den kommer op, den her. Jeg ved ikke nummer 4. Den kommer op. Ja, ja. Oh my god. Alle de her minifrækkels her. Nu er det rør her. Thank you.
Ding-dong. Så er du ude at fyre af, mand. Så guys, skal vi simpelthen ud og fyre af. Kevin, han har nogle kæmpe batterier herom. Vi har lige nede på jorden her, og nu går vi ind ved siden af. Og der har vi simpelthen tre kæmpe batterier her. Vi har den kinesiske mur, en af de største batterier, man overhovedet kan få. Og så har vi simpelthen, også alt det krudt, vi har her i baggrunden. Og det er meget tidslinje. Altså, det er fuldstændig crazy. Vi har masser. Godt nytår! Det er endnu et corona-år. 2021, let's go! Wow. Okay. Hvad sker der? Holy. Ja, det var 100% en fuser, der. Se noget, mand. Jeg ved ikke, hvad fanden der foregår. Jeg kan ikke se noget. Så er der storm, guys. Vi fik den ned. Sådan. Klokken er ved at nærme sig 2 om natten. Og togen, den skulle meget gerne ligge sig klokken 2. Lige nu er der altså alt for toget til at fyre noget af. Man kan ikke se noget som helst. Så det vil sige, at den er rent faktisk spild af fyrværkeri. Men Hannibal har stadig noget tilbage. Jeg har været så dum at bruge alt mit. Det er jo bare sådan, som jeg er. Men som I kan se herinde, så har vi altså... Ja, det er så købt. Det er en kinesisk mur. Og så har jeg selvfølgelig også en halvmåne. Og så herude har vi Hannibals fyrværkeri. Det er et hypnotik og nogle raketter, og det er så det, jeg har tilbage. Der er ingenting. Og så har vi stadig nogle stævnsklint her. Og det har jo været lidt kontroversielle i år, fordi der har jo været nogle fejl ved dem, så det vil sige, at halvdelen af dem springer på jorden. Det er noget fedt og pis. Men det er bare dejligt. Så har vi også lidt minifyrværkeri her. Heksehyl. Hvad skete der lige med dig, Kevin? Dark plus! Det er ikke noget mod. Kevin, han prøvede at køre ud af døren her. Det er ikke noget mod. Og så ramte den her kasse simpelthen fast i døren. Det kunne passe. Den passer helt fast. Det passer. Altså, han passer, men præcis ikke kom ud af døren. Oi. Så hjem igen. Jeg håber, du er nødt til at sætte med helt hertil. Hvis du har det, så smid den her video et like. Kan vi ramme 300 likes? Det kunne være super nice. Velkommen til alle jer nye. Jeg er super taknemmelig for, at du har subscribet. Præcis lige dig, der sidder lige der. Jeg er mega taknemmelig overfor, at du gider følge med. Nu skal jeg altså lige til at finde ud af, hvad jeg skal lave. Fordi nu er der ikke mere fyrværkeri. Jeg kan ikke lave fyrværkeri 365 dage. Så jeg skal lige spekulere over, hvad jeg skal lave på den her kanal. Men hvis du har en idé, så skriv ned i kommentaren. Så vil jeg helt klart pris på det. Du er nu klivet ud af Hannibal Vlogs. Tusind tak for det. Men jeg heldigvis har jeg min gode ven. Jesper, en putter. Jeg har min gode ven. Famlæl. Putter man den kinesiske mur.